just got the spirit from side. Who's to who's? That's what Patrick could come over to do. Be fine. Line up right there. Nej, men jeg kan se, du ved den der med gangbroen op på toppen. Den er langt væk. Nu er der lige ramt en af deres der. Og se, klokken 1, to stykker, der er to mand op højt på den der gangbro. En mand lige fremme her at må fjenden, ikke? Og sniper til sådan. Se om jeg kan se dem jeg så før. Er der noget nede langs hegnet derovre? Er der noget nede langs hegnet ved det? Ja, okay. Har det? Ja. Jeg tror godt, vi kunne komme. Der er sådan en vinkeldækning lige fremme 8 meter. Jeg tror godt, vi kan komme frem på den. Vi kommer bare tættere på derpå, så det er fint nok. Skal vi tage den? Vi skal bare tage den lavt. Okay, i orden. Og vi har løbet herop. De er nede i hullet herovre, 20 meter fremme og sådan noget. Okay. De var mindst to, så der er minimum en.
heroverfra, der kan vi nemlig se ned i hullet. Hvor fanden kom det fra? Det var nogen, der så dig. Tror jeg. Træfælderen lige her fremme, der sidder en. Perfekt. Prøv at se her. Hvor siger du? Ja, du skal... Ja, det er svært. Du kigger lige over, der er et mørkt nede i bunden. Altså en nedgang til... Ja, den kan jeg. Ja. Dernede. Der sidder en. Der sidder minimum en. Okay. Måske to. Ja, der var to før. Jeg er i tvivl om, jeg ramte den ene. Ja. Jeg tænker, så skal vi tage en op her. Okay. Der er også en af deres, der er døde derovre nu. Jeg kan ikke se noget i den retning. Hvad laver han til det med at gå den vej? Han er lige gået ind i det der tårn der. Han er ikke. Du kan se ham. Har du fra, at I har det der bunker op i livet, ikke? Vi har en mand herovre af deres. En fjende her. Hold jer inde der. Ja, han har meget gul kamera på. Det tror jeg, man ved. Han kigger også. Nede i næste tårn hernede, i bunden. Nede i...
Ja! Jeg har ikke haft kontakt i 2 minutter, men jeg sidder inde i krydsfinerhuset. Men jeg er sikker på, at han er der nu, for jeg har ikke set ham løbe ud. Nej, det er ikke en sniper, det er en auto. Du kan godt ved, altså... Du kan godt kigge frem nu, fordi der er ikke nogen, der skyder på dig herovre, så. Han holder op med at skyde, så han kan have været flyttet, men jeg er ikke 100. Ja, men prøv at komme herover, så du kan kigge ned samme sted som mig. Eller det ved jeg ikke, om du kan se det. Ja, lige fremme i hullet. Det der. Oh, der er ingen der. Ja. Og vi er ikke bliver sneløbet på venstre side. Jamen, jeg har ikke set nogen. Og nu er der en fjende mere, der er død derude. Så spørgsmålet er, vi skal tage chancen. Og bare rykke lige igennem, ned i tårnet. Vi skal også lade video redigere, ikke? Jo, det er det. Hvorfor vi skal gøre det? Er du med? Tag den hest, på et stunt, hvis du prøver at komme her og kigge. Lige for mig, lige ned igennem. Ned i det tårn, eller hvad man siger. Dernede. Ned i bunden af det, så rykker vi ned. Og det er altså med knap i bunden, mere eller mindre, ikke? Jo, det tror jeg. Fint. Han er død.